Hej hej, så optager vi. Vi skal spille noget Hearthstone eller Hearthstone. Og I skal lige vente til Emil han er opdaterer, for når Emil han er douche mode. Du har ikke sendt noget til mig. Så jeg spiller den her Shaman, som jeg skal prøve at spille. Hvor jeg bare har lavet et deck af random kort, som jeg sådan... Jeg prøver at lave et deck, jeg ved fucking ikke om det er godt, men... Hvis I ser mig, jeg den ligger random. Men jeg kan i hvert fald lige prøve noget. Skal jeg virkelig ikke starte med den der? Så de her to, det er faktisk okay. Ej, ikke en heks. Nå, okay, vi spiller på den her. Kan vi lige... vi skyder efter dig, Emil. Nej, jeg kan ikke gøre en skid. Vi skal skyde efter Emil. Når han bruger sin mana crystal, hva'? Når du får en platfin raptor. Hva? Ja, det lyder bare. Jeg skal bare lyde så pro, man kan. Men jeg er fucking ikke pro, man. Kan vi i hvert fald lige starte med at smide sådan der taunt. Taunt, det ved jeg godt. Sexy girl. Så nu vil du lige pludselig have et nyt kort, hva'? Hvad er det for noget? I cannot lie. Du skal jo ikke... Ja, fint nok. Nå. Du skal nok fortælle, Jonas. Og sidste gang så vandt jeg bare så ikke. Nej, du gjorde ej, du tabte totalt stort. Og så står du og tuder, og så skal jeg nakke dine minions først, men alligevel nakkede jeg dig. Det siger du aldrig igen. Ja! Det er en arcane. Og så lige pludselig bare, mand. Som om det er døden, mand. Nå, så du bruger en fireball, hva'? Så. Jeg fører. Hvad gør? Tak. Skal vi lige have dem op under den der. Den skal bare lige booste den der. Fuck meget. Men hvis Emil han er klog, så vil han nok vælge at face den med sin minion, sin fireball. Eller hvad fanden den nu han hedder. Hey, den hedder en fireblast. Men det er han ikke råd til nu. Så nu kan han ikke face den der. Det er jeg sgu glad for. Du er ikke stærk nok til at tæve min. Nu kan du måske. Tak. Jeg tror faktisk, vi ved sådan her Silver Moon Guardian, og så bare en damage til dig. Og så får mit Silver Moon Guardian lidt liv til. Yeah! Det. Hvorfor er den nu så god? Jeg vil gerne have en god grund til den der, den er virkelig god, hva'? Du mister liv i starten, og så skal jeg. Det gider jeg sgu ikke have, vi skal bare... fuck, undskyld, jeg kan lige til at rømme min mic, altså. Dårlig YouTuber! Undskyld. Hvorfor er du en dårlig YouTuber, mand? Nå. Okay, så du Boulder Fist Okra. Ja, så nu kan du ikke røre. Det kan jeg sgu da stadigvæk. Ja. Så hvis det bare var en tårn, så var det godt. Douche mode. Den der offrer vi lige sådan der. For jeg har sådan en plan, og så skal vi bare lige... jeg har en plan, på grund af Emil, han vil garanteret face den der. Og så dør de begge to, men for helvede, lige meget med det. Og så bagefter kan vi lige... okay, han valgte noget helt andet, hva'? Ej, der røg mit Divine Shield, man. Faggot. Nå, så du var face... Vent, 2 sek. Okay, så er vi tilbage.
Jeg vælger, Jonathan. Taler ikke så meget, synes jeg. Nej, på grund af, at man koncentrerer sig. Koncentrerer vi da ikke. Ja, det ved man sgu da godt. Ej, tænk. Nej, det kan... hvordan kan det ikke være 2 gange? Det jeg gav den Wind Fury jo. Først Okay, så bruger en Fireball på den der. Nu er det klart Fireballs. Og så draw off to card. Og hvem bruger du den på? På den der. Skal lige se. Finish. Jeg kan lige starte med at Jeg synes, det gøre... går bedre end sidste runde. Ja, det synes jeg også, det gør på dig. Jeg tror lige, vil lave sådan en der. Så lige hele dem der. Og så lige... Nej, i verden. Ej, jeg kom til at smide den der forkert. Ej, please, lad mig være dræber. Jeg vil godt leve. Nej, lad mig nu leve. Det dør jo ikke, det er kun en skade, altså. Du skal face min monster, Emil. Alle mine monstre. Jeg fik det stærkest. Du skal stadig have face... Altså, jeg er stadig... Jeg har stadigvæk 4 damage på bordet, Emil. Jeg har... Ej, Emil kan. Jeg er død. Prøv at se, du angriber mig nu, så er jeg død. Hej. Hvad siger det? Ej. Top. Please, lad mig nu leve. Skal jeg lige Nej, få lad mig leve. et forår? Nej, lad mig nu leve. Lad mig nu leve. Kom med. Snakker vi den der? Nu kan du ikke snakke flere. Please, lad mig leve. Sådan der, Emil. Jeg lader dig leve. Bare for at snakke om næste runde. Ej. Det der var... Og så vil jeg jo kaste den der. Nu har du bare altså at være klog. Emil. Fuck, Emil. Fuck, var du dum. Jeg kunne ikke angribe den store. Prøv at høre, Emil. Jeg har... Den har 1 damage, ikke? Det er nok til at dræbe dig, og du får en Fire Blast, og du har den der, og... Fuck, var du dum. Undskyld, lad mig lige leve, og jeg tænkte, jeg går leve, kom du. Du må lade mig leve sidste runde, kan du. Nej. Kom, Jonas, kom du. Nej, Jonas! Ja, hvad? Ja, vi ses i næste video, mand.